Flere partier vil nu have forbudt omskæring af drenge under 15 år. Reaktionerne fra Christiansborg kommer efter, at Børnerådet og det etiske råd i går kritiserede den ældgamle religiøse praksis. For med hvilken ret skærer jøder og muslimer glædeligt i deres små drengebørn, og med hvilken ret kritiserer Børnerådet på deres side en 3.000 år gammel praksis? Debat om lidt. Indtil nu har det kun været Enhedslisten, der har ønsket et forbud af drengeomskæring, men nu vil Socialdemokraterne og Liberal Alliance også have et forbud. Regeringspartierne og SF er slet ikke afvisende, men vil først have en lægelig redegørelse. Dansk Folkeparti er derimod overraskende nok imod et forbud. Jesper Langballe fra Dansk Folkeparti kalder forslaget fuldstændig tyrannisk. Børnerådet og det etiske råd mener, at det er kønsdiskriminering, når der kun er et forbud mod omskæring af piger og ikke af drenge. Og så er de modstandere af, at forældrene bestemmer på barnets vegne. Derfor mener de, at drengebørn skal være mindst 15, før de må omskæres. De sidestiller det med en tatovering, hvor man skal være 18 år. I Danmark bliver omkring 30 jødiske drengespædbørn omskåret om året, og mange flere muslimske drenge. På verdensplan vurderer man, at 1 ud af 3 drenge og mænd er omskåret. Omskæring af piger og kvinder blev forbudt i Danmark i 2003, og de forældre, der alligevel vælger at lade deres døtre omskære, risikerer op til 6 års fængsel. Ja, og velkommen til jer to. Martin Krasnik, du er jøde og har selv truffet beslutning om at få din egen dreng omskåret. Og velkommen til dig, Else Guldlager. Du er fra Børnerådet, og det er blandt andet jer, der har startet debatten i denne her omgang. Det er mildest talt ikke en helt ny debat. Else Guldlager, en tredjedel af verdens mænd siges at være omskåret, uden at det sådan har medført, alvorlige fysiske og psykiske problemer for dem. Eller hvis det havde, så havde vi vel opdaget det på nuværende tidspunkt? Det havde vi da sikkert nok. Men vi synes, vi skriver 2008, og i Børnerådet kunne vi godt tænke os, at drengebørnene, når de blev 15 år, selv kunne bestemme. Hvorfor? Vil jeg omskæres, eller vil jeg ikke? Fordi at man fjerner en forhud på en dreng. Man laver op på hans krop, og vi ved faktisk ikke, hvad det betyder. Vi ved ikke, hvordan man som lille, bitte dreng oplever det der med at få skåret forhuden af. Martin Krasnik, du skærer altså med åbne øjne, eller får nogen til at skære med åbne øjne i din søns tissemand, fordi han skal tilhøre et bestemt religiøst og kulturelt fællesskab. Er det virkelig nødvendigt at gøre det? Kan han ikke høre til, selvom han ikke bliver omskåret? Altså, jeg synes, det er nødvendigt. Andre synes ikke, det er nødvendigt. Jeg synes, det er nødvendigt, fordi det er et ritual, der symboliserer netop, som du siger, et historisk og identitetsmæssigt fællesskab, som for nogle er religiøst og for andre er kulturelt i mit tilfælde. Og det er jo ikke mig, der har besluttet mig for, at det er et afgørende og vigtigt rituelt symbol. Men det er det altså. Og det har jeg altså valgt at tage på mig, ligesom jeg tager mange andre ting på mig, min egen identitet og historie. Men kan du komme lidt tættere på, hvad det er, det markerer at få ham omskåret? Et fællesskab. Et tilhørsforhold til historien og til en identitet og en kultur. Else Guldlager, vi skal jo heller ikke blive fuldstændig historieløse her, og vi skal heller ikke vende religionen ryggen. Er det ikke også i barnets tarv at høre med i sit, om jeg så må sige, religiøse og kulturelle fællesskab på denne her måde? Er vi faktisk helt enige i, at børn skal da tilhøre et kulturelt fællesskab og et religiøst fællesskab, hvis det er den familie, de er født ind i. Men vi kan bare ikke se, at vi vil meget gerne rejse debatten. Kunne det ikke være muligt at gøre det på en anden måde? Jo, hvis du skal omskære dine børn, så gør det dog på en anden måde. Det vil jeg overhovedet ikke blande mig i. Du kan også lade være med at omskære dine børn. Det vil jeg slet ikke blande mig i. Men du sagde jo lige selv før, at der ikke var nogen som helst gode, substantielle grunde til at rejse en debat. Hvis du nu kunne sige til mig, prøv at høre her, det har de og de det har de negative konsekvenser for børnene, at du omskærer dem, at I fastholder det her ritual, så vil jeg da være åbent. Men du siger bare, at I synes, at nu, fordi vi skriver 2008, så kunne det være en god idé. Altså det er simpelthen bare, det er jo sådan en hovedløs principrytteri. Der er ikke noget substans i det, I rejser. Hvor er substansen i det? Substansen er der, at vi synes, at børn selv skal have lov til at bestemme over deres egen krop. Okay. Men man må også sige, at Danmark har ratificeret børnekonventionen. Og i den, der står faktisk også, at man ikke skal lave rituelle ting, som eventuelt kan skade barnets sundhed. Det kan vi jo så begynde at diskutere. Godt. Der er ikke noget, der tyder på, at det skader barnets sundhed. Den dag, du kan komme med en ordentlig faglig rapport, der siger, at det skader børnenes sundhed, så kan vi tage den diskussion. Altså, man må jo sige... Der findes én
kæmpe stor undersøgelse, og der er kun lavet én, og den er lavet i USA, og den viser, at der overhovedet ikke kan peges på nogle negative sundhedsmæssige konsekvenser. Der er både negative og positive sundhedsmæssige konsekvenser. Nej. Vi er ikke enige i det punkt, Martin. Nej, okay, det er ikke enige med den ene ordentlige rapport, der er om det. Men det andet, det der med, at man så ikke må... Den amerikanske pædiatriske organisation har faktisk erklæret sig PT imod. Ja, af principielle grunde. Det er jo noget andet, og principielle grunde, det er jo noget andet. Og den diskussion kan man jo sagtens tage. Og der siger du, at børn skal have lov til at bestemme over deres egen krop. Præcis. Og det er selvfølgelig rigtigt, det skal børn principielt. Børn skal jo principielt have lov til at bestemme over sig selv. Og det mener jeg jo i virkeligheden er noget grundlæggende vrøvl. For børn bestemmer ikke over sig selv. Børn, der bliver truffet, vi som forældre træffer en lang række beslutninger på vores børns vegne, der påvirker dem hele livet, som mærker dem hele livet. Deres identitet og historie er fuldstændig afhængig af de valg, vi træffer. Så at sige, bare fordi at vi laver det der lille niv i tissemanden, så overskrider vi lige pludselig en kæmpestor, vigtig grænse. Det er altså fuldstændig underligt hovedløst. Jeg kan godt høre, at du synes, det er underligt, og jeg kan også respektere dig og din kultur, og der, hvor du kommer fra, men vi synes i Børnerådet, at man skal respektere børn noget mere. Hvad har du imod, at man er 15 år, og man selv træffer beslutning om, ja, det vil jeg gerne. Jeg er født ind i en jødisk eller muslimsk kultur. Jeg vil gerne. Nej, hvorfor kunne man ikke gøre det på den måde? Det kan man også godt. Det kan man også sagtens. Man skal bare ikke lovgive om det. Men lad mig lige spørge dig til det her med, at det faktisk er et fysisk indgreb. Altså, du sagde tidligere til mig, at det er jo ikke anderledes, end at man kan skade sine børn psykisk på mange andre måder, men der er jo alligevel en regel i Danmark om, at du må ikke slå dine børn, men du må altså godt skælde dem ud. Går der ikke et skæld her, fordi at vi faktisk skærer de der drengebørn, og fordi det ikke er nødvendigt? Det er kun nødvendigt på grund af din religion. Nej, det er nødvendigt på grund af min kultur, religion og historie. Og vi gør alt muligt i forhold til vores børn på grund af det. Ja, vi retter også på deres ører, hvis de flyver lidt for meget, hvis der sidder et modersmærke på armen, som vi ikke bryder os om. Men vil det være stigmatiserende for en jødisk dreng ikke at være omskåret? Jamen prøv at, nu svarer jeg lige på spørgsmålet. Det er jo også naturligt med flyveører og et modermærke på armen, men af kulturelle grunde, så fjerner vi det. Så vælger vi på barnets vegne, at på grund af den historie og kultur, barnet er i, så vælger vi altså at lave det her mindre indgreb. Det er fuldstændig det samme, og det vil jo ikke være imod. Altså, vi vil være imod, at man laver indgreb på børn, uden at børnene selv er med til at synes, at det er over. Det ved I ikke. I kaster jer over det her, fordi det er 4. eller 5. år, pludselig er et modefænomen. Måske fordi der er en masse muslimer i landet, fordi det viser en eller anden form for det er ikke fordi vi hverken er imod muslimer eller jøder. Det er faktisk fordi, at vi synes, at når man er 15 år, er man i stand til selv at træffe beslutninger om, hvad man gerne vil. Men Martin Krasnik, der var jo også en anden mulighed. Jeg har set i USA, at man begyndte bare sådan helt rituelt at prikke en lille smule hul og få lidt blod, og så kan man ligesom sige, at det er symbolet på at være omskåret, ligesom at man jo heller ikke går ud i havet med små børn i dag, når de skal døbes, men altså nøjes med at kaste lidt vand i håret. Og altså, var det altid ikke på tide hvad skal jeg sige, modernisere den der proces. Vi havde da nogle billeder af en omskæring i dag, men vi havde faktisk ikke lyst til at vise dem, for det er jo ikke helt bare lige en niv tissemand. Det er altså en ret markant... Ja, så sidder du derovre og visker, det er det altså ikke som om seerne, at jeg taler med meget. Der er ikke tale om et meget voldsomt overgreb. Der er tale om et indgreb, som ikke er særlig hæftigt. Er det jo et kirurgisk indgreb? Ja, selvfølgelig er det et kirurgisk indgreb. Altså, det håber jeg da ved Gud. Altså, jeg vil sige, det er mere end en niv i tissemand. Jeg har også set det. Altså, helt ærligt, Martin. Det er... Altså... Så, fint nok, selvfølgelig, det vil være glimrende. Så jeg forstår godt, at folk synes, det er et mærkeligt ritual. Altså folk, der ikke er med i en historie eller en identitet, de synes, at det, man gør inden for de rammer, kan være underlige. Og hvis der er nogen, der vil lave et lille prik i tissemanden i stedet for en regulær omskæring, så fint nok. Men det der med at lovgive omkring det vil jo endnu en gang signalere, at Danmark er helt fremme i skoene på verdensplan, når det gælder om at mistænkeliggøre minoriteter, der har nogle lidt andre måder at gøre det. Jeg vil rigtig gerne sige, at vi kunne, det Børnerådet meget, meget gerne vil, det er, at vi vil have noget mere debat af denne her slags, Martin. Og jeg synes, det er rigtigt. Nej, I vil ikke have debat. I vil forbyde det. Vi vil også, ja, men vi vil også gerne have debat. Ja, fint nok, men så sig dog det, i stedet for at gå ud og sige, at vi laver forbud. Vi kan starte med debatten, og så må vi se, om I får held til at ændre på den her meget gamle skik. Jeg kan godt have min tvivl, men tak fordi I kom i hvert fald. Ja, ikke flere debatter i Deadline i aften. Nu er der autograf med Clement Kjærsgaard, der har besøg af filminstruktøren Lone Scherfig. God fornøjelse. Jon Stewart får besøg af et stykke levende tv-historie. Han har interviewet alle fra The Beatles over Muhammad Ali til de seneste 6 amerikanske præsidenter. Sir David Frost i Daily Show i aften 23:30. Og som vi lige